Hey derude. Kunne I tænke jer at se nogle af Liasens musicals, som vi vil finde her i løbet af Liasens mange dage og alt hvad vi kan? Så skulle I tage og klikke her på abonneringssiden, hvor det er en lille rød streg, og så husk at trykke på klokken. Og der hvor der står alle, så kan I komme med til at se alle de videoer, som vi finder. Jeg håber, I vil se det derude, hvis I har lyst til at danse derude, eller har bare lyst til at lytte til nogle af alle de videoer, altså musikvideoer, som vi finder, så kommer de altså lige hernede, efter den her infokanal. Så hygge jer derude, pas godt på hinanden, ciao!